Kom ind. Isabelle? Ja. Hej Isabelle. Hej. Velkommen til din nye klasse. Tak. Du kan tage plads over ved vinduet. Har du hentet dine bøger ned på biblioteket? Ja. I dag der skal vi arbejde i vores litteraturkompendium, og vi starter med nummer 1. Så du må godt tage den hånd efter frem. Åh, det er tysk i dag. Fuck, ikke noget alligevel. Jeg synes, det er Jeg er sikker på, at du går til frisøren uden at orientere Emilie om det først. Ja. Er det også en god idé? Det ved jeg ikke. Kan du huske at købe den tamret til hende? Så kan du ikke blive meget flot. Værsgo. Tak. Det bliver 100 kroner. Tak. Hej. Jeg tror ikke, de andre piger i klassen kan lide mig. Ja, berøringsangst står for alt nyt anderledes. Det skal du ikke tage dig af. En gang fik vi en ny lærer, der hed Egon. Den navn var lidt for anderledes for ham, så de besluttede at kalde ham for Daniel i stedet for. Efter 2 uger troede den stakkels mand faktisk, at han hed Daniel. En dag, da han skulle over vejen, advarede hans kone ham ved at råbe hans navn, men han troede, han hed Daniel, så han reagerede ikke, og så blev han kørt ned. Wow. Har du stået her længe? Jeg er jo lige på vej over til boghandleren. Vil du med? Tak.
Jeg elsker duften af nye bøger. Og nyt papir. Det er bare synd, at der skal gå så mange træer tabt. Men i det mindste må de lade livet for noget smukt. Du og Emilie, I er kærester, ikke? Jo. Den måde, hun kigger på dig. Som en ladderkop kigger på fluen, mens den hænger hjælpeløst i sit spind. Værsgo. Det var ikke til dig selv? Nej, jeg købte den til dig. Tak. Det er sødt af dig. Vi ses i skolen i morgen. Ja, det gør vi. Overlevede han egentlig? Hvem? Han læreren, ikke? Nå. Ja, lige med noget af det. Det var godt. Vi ses. Vi ses. Hej. Hej. Fik du ikke min sms? Jo. Hvad er der sket med dit hår? Jeg har været ved frisøren. Kunne vi ikke lige have snakket om det først, før du besluttede dig for at se ud som en fange på dødsgangen i St. Quentin-fængslet? Har du været på indkøb? Ja. Hvad har du købt? En bog. En bog? En bog, ja. En bog om hvad? Den danske bøgeskov. Siden hvornår du begyndte at interessere dig for den danske bøgeskov? For 5 minutter siden. Nej, det var fordi Isabella kom gående. Hun spurgte mig, om jeg ville med i boghandleren. Og sagde jeg, det ville jeg gerne. Og det gjorde jeg så. Og så købte du en bog om den danske bøgeskov til dig selv? Faktisk var det Isabella, der købte den til mig. Hvorfor skulle hun købe en bog til dig? Det har hun bare lyst til. Har lyst til? Hvem har lyst til at købe en bog om den danske bøgeskov til nogen som helst? Det har Isabella. Ses vi hjemme med mig? Jeg skal noget andet. Okay. Forfatteren bruger et meget levende billedsprog, som gør, at den verden, han beskriver for os, bliver virkelig. Man kan næsten sige, at han skaber en helt ny virkelighed gennem naturen og dyrene, som gør, at den bliver nærværende, så vi ikke bare betragter det som dyr og natur, men som menneskeligt liv. Kunne ikke have sagt det bedre end mig selv. Det er nemlig helt rigtigt. Det viser bare, hvilket sprog det er. Jeg kigger på de skriftlige danskopgaver fra den gamle skole, og det er kun 12-taller. Det er imponerende. Det er ikke hver dag, man møder en elev, der er så dus med ældre dansk litteratur. Det er fedt. Jeg har nu aldrig hørt om den friskole, der gik på Bøgerup. Hvor er den ligger hen? Er det her i Jylland? Ja. Hun har aldrig gået på Bøgerup Friskole. Som lukkede i 1987. Ja, hun er fuld af løgn af det. Måske er der en naturlig forklaring på det. Hvad skulle det så være? Ja, Laura, hvad mener du egentlig? Ja, det kan være, hun gik ud af skolen, før den lukkede. I 1987, som minus 10-årig. Luk øjnene, Liam. Og bliv stående. Du må ikke kigge. Nu må du gøre det, åbne øjnene.
Jeg er lige her. Okay. Her. Træd i midten. Jeg er 3 lige. Hej. Hej. Kan du høre det? Hvad? Hver gang gamle træ dør, bliver der helt stille i skoven. Men inden det dør, så giver det liv til en masse nye træer. Okay. Kom. Hvis du lytter godt efter, så kan du høre alle de historier, der er i gang med at blive skrevet lige nu. Og som vil blive trykt på papirerne for træerne i den her skov. Kan du høre det? Ja. Det skal være meget stille, for ellers så kommer det, vi siger, med i historierne. Og det vil forfatterne nok ikke sige om. Det vil blive noget af et kaos. Du går ind, Laura. Mig? Nej. Sofie. Nul. Laura. Jeg tør ikke. Selvfølgelig tør du det, Laura. Ja, du kan godt, Laura. Er Isabella hjemme? Isabella, der er nogen, der vil snakke med dig. Ja. Hvad laver du? Undskyld. Hvad så, der skete der? Det er for pinligt at snakke om. Det er den eneste adresse, vi har. Men jeg kan prøve at ringe hjem. Det var mærkeligt. Det er da utroligt, at der ikke er mere at tjekke på det. Er det ikke? Jo. Jeg tror, jeg snakker med inspektøren om det. Det er nogen god idé. Vidste I godt, at bøgetræer taber under 200.000 blade i året? Gør det? Hun viste mig stadig i skoven, jeg aldrig har været før, og jeg har boet her hele mit liv. Hvor mange gange har du været i skoven de sidste 16 år, Liam? 2. Vi har ikke engang gået i en anden baghave. Hun er fantastisk. Hun lyder som en freak i min. Bare fordi hun er lidt anderledes. Lidt anderledes. Hør på dig selv, Liam. Hun tror, hun er 3. Selvfølgelig tror hun ikke, hun er et træ. Hvad med Emilie? I 2 har holdt sammen siden 5. klasse. 7. klasse. Okay, så 7. klasse. Og så holdt de pause på 5 måneder i 8. klasse. Skriv den slags ned, eller hvad? Jeg synes, at firmaet selv skal afgøre, hvad han vil august. Du kan da ikke gå ind i teater. Lad hende nu bare gøre det. Hvad så jeg? Hun er jo ikke normal.
hvornår har du snakket med hende? Jeg stødte på hende her ved Brugsen. Ja, hun siger, hun vil møde dig på skolen. Men hvorfor? Ja, det ved jeg ikke. Hun må åbenbart forklare dig et eller andet. Måske gå til bekendelse. Og hvorfor kunne hun ikke bare sige det til mig selv? Hold nu op. Se nu bare, hvad hun vil. Ja, ja, okay. Jeg er her snart. Vi ses. Hej. Ja. Hej. Hej, du har ikke set en pige med lang lystrå? De er gået alle sammen. Nå, men er du sikker på, at jeg skal vælge på den her? Der var ikke nogen, da jeg kom. Er der noget galt? Om der er noget galt? Jeg kan bare regne med dig. Okay, jeg håber, du finder ud af det. Nej, der har jeg ikke noget. Bare vent. Hun skal nok komme. Ja, hej. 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 Er hun ikke kommet nu? Nej. Stadigvæk ikke. Nu skal du se, jeg har skrevet en lille historie. Nu kan du jo se, om du gider læse den. Og hvis du nu kan lide, så kunne du måske vise den til din dansklærer. Man kan jo aldrig vide, måske kan det føre til et eller andet, måske kan der komme noget ud af det. Så hvad sagde hun? Hun kommer aldrig. Der er hun jo. Isabella! Vent! Hvor var du? Hvad var det, du ville snakke med mig om? Du har aldrig gået på Børup Friskole, vel? Nej, og hvem har gamle blade i sin skoletaske? Hvor er Liam? Hvad har du gjort ved ham? Du bor ude i skoven, ikke? Jeg har fat ind på kommunen. Der er ikke noget, der passer. Ikke engang til fjernummer. Hun eksisterer simpelthen ikke. Hvad er du bange for? Ja, skovflåter. Er der ingen skovflåter på den her årstid? Nej, men der er ulve. Har du set Liam? Nej, men jeg har lige mødt Laura. Så du har ikke set Liam? Nej. Liam! Liam! Emilie, lad os nu gå tilbage. Var Isabella her? Emilie, kom. Lad os gå.
I kan gå. Jeg går ikke. Jamen, det er jo vanvittigt, det her. Bare gå. Han er her jo ikke. Har I da ingenting forstået? Ja, hvad mener du? Et af de her træer kan være Liam. Ja, hvorfor skulle et af de her træer være Liam? Fordi hun har forhekset ham. Jeg er lige ved at tro, det ikke er Isabella, der er noget galt med. Gå med jer, jeg bliver her. Bare gå med jer. Tak for hjælp. Tak for hjælpen! Liam! Liam? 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 Liam, er det dig? Hvad har hun gjort ved dig? Er det virkelig dig? Har hun virkelig lavet dig til et træ? Ja. Din store idiot! Hvad fanden tænker du på? Hun skal lige have det sidste på plads. Ja, så lad jeg lige fortælle jer noget. Isabella, hun kommer ikke med. Og den nærmere grund kan jeg ikke komme ind på. Men hun vil savne den. Og hvis ikke jeg, så er mig. Jeg har noget, jeg gerne vil læse op for jer. Det er en historie, som jeg synes fortjener at blive læst op. Emilie, det er måske noget for dig. Vil du læse den op? En familie på 3. Der var engang en lille pige, der havde fået bygget et legehus i et stort træ i familiens have. En dag sagde hun til sine forældre, at hun nu ville bo i det lille træhus, dag og nat. Forældrene kunne simpelthen ikke få hende ned igen, og alle børnene i kvarteret troede, at hun var blevet skør i hovedet. Hun var ligeglad. Hun følte sig lykkelig og sikker, højt hævet over jorden i sit lille træhus i det høje bøgetræ. En mild efterårsdag blev det et frygteligt uvejr. Vejene blev oversvømmet, kældre, ja, flere huse og vandstanden ved kysterne steg faretruende. Vandet steg så meget, at det nåede helt op til den lille piges legehus i træet. Vandet blev ved med at stige, og til sidst råbte pigen til sine forældre, at de skulle komme op til hende i sikkerhed i træhuset. Det ville forældrene ikke. Vandet blev ved med at stige, og snart var træhuset også i fare for at blive oversvømmet. Hun råbte igen på sine forældre, men lige meget hjalp det. Hun var nu selv i fare, og pludselig fik den tanke, at hvis hun var et træ, så kunne hun vokse sig så stor, at vandet ikke kunne nå hende. Hun tænkte og tænkte. Ja, så intens tænkte hun, at netop som vandet begyndte at dække hendes ansigt, følte hun pludselig, at der skete noget. Hun kiggede ned og så til sin store overraskelse, at hendes små fødder slog rødder. Rødderne blev længere og længere, og inden hun havde set sig om, var hun vokset til et stort bøgetræ, der ragede op over det rindende vand. Og hun kunne igen trække vejret frit. Hun råbte til sine forældre, at de skulle skynde sig at kravle op af hende i ly for vandet. Men forældrene hørte ikke efter. Det var for sent. De var allerede skyllet væk. Fra den dag af valgte den lille pige at leve som et træ. Selvom hun dybt inde i sit hjerte stadig var en lille pige, der savnede sine forældre og drømte om en dag at blive menneske igen. Du vil da ikke fortælle mig, at du tror, at den historie har noget som helst med Isabella at gøre. Altså, jeg mener, den skrev en rengøringsassistent. Ja, men forfatter med ham. Jeg ved ikke, hvad han håbede på. Måske at Martin ville sætte den til et forlag. Du vil bare udlægge alting, ja? Jamen, kan vi ikke bare glemme det hele? Altså, det hele er jo heller ikke min skyld, vel? Ses vi så i aften?
Ja. Hos mig? Ja. Isabella! Du må ikke kigge. Jeg er 3, Liam. En gang fik klassen en ny lærer, der hed Egon. Det navn var lige en tak for anderledes for en gruppe piger, og de omdøbte ham derfor Daniel. De ville simpelthen ikke kalde ham andet. Efter nogle måneder troede den stakkels mand virkelig selv på, at hans navn var Daniel. Og en dag, da hans kone råbte på ham, fordi han var ved at gå ud foran en bil, reagerede han ikke på sit navn. Og blev kørt ned. Fik du ikke en sms? Nå, vi venter lige. Men det gør ikke noget, der kommer nogen. Nej. Jeg har mange mystiske optagelser. Så. Hvis jeg giver nummer 35, ja. så... Nej! Jeg går og siger til Laura. Måske er der en naturlig forklaring. 7. klasse. Jamen, du skal ikke. Hvor skal I kigge hen? Jamen, han sad. Nej. Helt normalt. Igen. Nej. Isabella. Ja, men vi skal lige vente til den af dem, når det går lidt svært. Filmer du, eller hvad?